hjertelig velkommen til den her video. I dag der har jeg simpelthen Gamal med i studiet, i vores stue, fordi vi skal snakke lidt omkring det her med at være nysgerrig og altid have lyst til at lære. Og det er faktisk i forbindelse med Lenovo, som den her video er i samarbejde med og betalt af, fordi Lenovo har lavet en mega sej yoga-computer, som det i virkeligheden slet ikke skal handle om i dag. For det skal handle om i dag, det er det her med at være nysgerrig og lære og ture. Jeg får rigtig mange spørgsmål dagligt. En masse spørgsmål til mit liv og de valg, jeg har truffet. Og derfor så synes jeg i dag, at det var relevant sådan lidt at snakke om, hvad jeg godt kunne tænke mig at lære fra mig, fordi jeg har sådan én ting, der bare sidder fast ind på min nethænde, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at lære jer derude. Og det er det her med, at I skal tro på jer selv. Jeg får rigtig mange spørgsmål til, hvilke uddannelser har du taget, og hvor har du arbejdet, hvad er dit CV, og hvordan bliver man det, du er, og det er ikke hårdt at være selvstændig. Og jo, det er pissehamrende røvhårdt. Undskyld mig sproget, men en ting, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at lære fra mig, det er det her med at tro på sig selv. Det har vi også snakket om rigtig mange gange. Fordi at altså, vi går sådan traditionelt i børnehave, så går vi i folkeskole, og vi bliver sådan alle sammen lært op med, at vi skal vælge, at vi er matematiske, at vi er kreative, at vi er sproglige. Og ud fra det skal man ligesom vælge en uddannelse, og så tager man et sabbatår, og så studerer man, så får man børn, og man tager kørekort, og så køber man hus. Alt bliver gjort i sådan en fin lille rækkefølge, og der har jeg bare altid været sådan, no. Altså, jeg har taget alle tingene, og så har jeg bare mixet dem rundt og gjort tingene i min egen rækkefølge. Jeg synes egentlig, det er gået meget godt. Ja, det synes jeg også. Det går meget fint. Min pointe her, det er bare at tro på jer selv. Og hvis I har nogle drømme, hvor I tænker sådan, ej, er det normalt, eller tør jeg godt gøre det, så tro på jer selv. Da jeg startede som selvstændig det første gang, der var jeg lige fyldt 19 år. Jeg havde 9.500 kroner på min børneopsparing. Det var alt, jeg ejede. Jeg fik sådan noget 3.500 SU dengang. Jeg tog alle de her penge og proppede i min første forretning, og så kastede jeg mig bare ud i det. Både min mor og min far, de var sådan, hvad er det, du laver? Dropper du ud af skolen for lave det her projekt. Hvad nu, hvis du ikke har nogen løn? Og hvad nu, hvis du ikke kan betale din husleje? Men jeg havde det bare sådan, det skal jeg gøre. Du har overlevet. Jeg har overlevet, mere end overlevet. Og du lever, og du har det godt i dag. Og jeg er glad. Og den rejse, jeg satte mig selv på, det har bare været så mega fedt. Så jeg vil virkelig sige til jer alle sammen, hvis I har nogle drømme eller noget, hvor I tænker, ej, er jeg god nok og tvivler på jer selv, så vær åben for at tro på jer selv og vær åben for hele tiden at lære. Jeg har også mødt nogle gange på min vej, hvor jeg skulle sidde og lave alle mulige fancy kontrakter, hvor jeg tænker, jeg aner ikke altså det her advokatsprog. Men så har jeg taget kursus, eller så har jeg hooket op med en, der har været dygtig til det, og så har jeg lært mig selv det. Så det her med hele tiden at lære noget nyt, det kan bare bringe en til nogle helt andre højder. Giv noget selvtillid, ja. Så man tror på sig selv. Der er ikke grænser for, hvad vi kan lære, og der er ikke grænser for, hvad vi kan være nysgerrige omkring. Så det er i hvert fald noget, jeg rigtig gerne vil lære frem. Og husk at være nysgerrig, husk at tro på jer selv, og husk bare at go for it og være åben for at lære. Uden at lyde sådan helt gammel klog, men nu på dine 36 år. Ja. På banen. Ja. Hvis du ligesom tænker, den her ene ting, det vil jeg rigtig gerne lære fra mig, hvad skulle det så være? Jeg har dyrket elitesport, hvor jeg har spillet noget fodbold, og jeg har styrketrænet i mange år. Og på en eller anden måde, så kan jeg godt føle lidt, at i en periode, så overtog det lidt mit liv. Han har ledet af spille fodbold, skal jeg sige. Jeg har mødt rigtig mange i forhold til træning, hvor at de føler, kan man sige, træningen, det er lidt det, der styrker deres selvtillid. Altså den her sixpack eller de her overarme. Det begynder lidt at styre folks liv, men jeg tror rigtig mange finder også ud af, at det giver dem faktisk ikke rigtig noget. Det er bare rent mentalt. Det har jeg også selv følt, at man troede simpelthen, at man kunne score, hvis man kom i byen, fordi man havde en flot sixpack eller store overarme, og man kunne simpelthen ikke uden, og hvis man ikke havde trænet en dag, oh my god, så var ens verden bare faldet sammen. Ja. Og så skal det ikke være, at du bare op i hovedet. Det er nemlig op i hovedet. Og man kan sige, at nu er jeg blevet ældre, og det er jo erfaring er jo også det, som man sådan kan man sige har fået med årene. Og det har helt sikkert gjort, at i dag hviler jeg mere i mig selv. Og det, at man hviler mere i sig selv, det gør bare, at man selv føler sig attraktiv, man selv føler sig god nok. Man pleaser sig selv bare ved at gøre gode ting. Og det behøver nødvendigvis ikke at være, at man bruger 4 timer om dagen i træningscenter. Men har du ikke også fundet ud af nu sådan her, når du sidder og ser tilbage på det? Har du fundet ud af, at det måske var det, der sådan gjorde dig mega glad? Det gjorde mig glad, men det gjorde mig ikke mega glad. Men altså, det blev jo en struck, fordi vi jo alle sammen gerne på en eller anden måde gerne vil anerkendes. Men jeg føler bare efterhånden, at jeg ved, at anerkendelse kan komme af mange forskellige ting. Og det har selvfølgelig givet mig en god ting, altså en god disciplin i at træne, men man kan stadig gøre det, uden at det skal være på et niveau, hvor man jagter det her perfekt. For der er aldrig noget, der er perfekt. Nej. Når vi fik de her store arme, så skulle det være endnu større. Når du fik en sixpack, så skulle den være lidt bedre. Ja. Og så begynder man at blive perfektionistisk. I al sin enkelhed, så skal man ikke blive fanatisk med noget af det, man gør. Man skal virkelig arbejde med sig selv, frem for at arbejde sådan med det fysiske. Skal man mere med sit indre. Faktisk det der med at motionere sit indre, det plejer min veninde Josefine at sige. Vi går så meget op i, vi skal op i fitnesscenteret, vi skal træne og træne og træne. Det fysiske, det vi kan se i spejlet, men man skal også huske at træne det indeni, for det er altså det, der skal holde dig glad. Og jeg tror ikke, det er en meget god pointe, som Gamal har. Det der med, at man skal ikke være fanatisk, det er vel dit generelle tip, ikke? Det er det. Til alt, hvad man laver.
For jeg tror ikke på, at hvis du sidder i din gyngestol, når du er 80 år på plejehjemmet og kigger tilbage, gjorde det så dig glad hver morgen at kunne se din sixpack i spejlet, eller gjorde det dig glad, at du faktisk havde det godt og havde en masse gode timer med dine venner i stedet for at grine og havde det godt? Så for lige at summere op, ikke være fanatiske, være gode mod jer selv, være tro mod jer selv og hvile meget mere i jer selv. Ja. Det er, synes jeg, den perfekte balance. Så kommer jeg meget længere på den lange bane. Ja. Yay! Det bringer mig faktisk til noget, jeg godt vil lære, fordi at der er ingen af os to, der er perfekte, selvom vi selv synes, vi er ret dejlige. Men noget, jeg rigtig gerne vil lære, fordi det skal vi også snakke om i dag. Nu nævner du det her med, at man ikke skal være fanatisk. Jeg synes ikke selv, jeg er fanatisk, men jeg har et lille problem med, at alting nogle gange skal være lidt for perfekt. Mm-hmm. Sådan har det faktisk været, lige siden jeg kan huske, også i folkeskolen, når jeg skulle aflevere en stil. Det skulle stå helt lige på linjerne. Der måtte ikke være én komma fejl. Der skulle være grundled og genstandsled og alting. Og sådan har jeg det selv den af i dag. Nogle gange så kan jeg sidde og, sådan, og finpudse en video og redigere den så meget, hvor jeg sådan sidst tænker, what? Jeg har brugt 4 timer på det her nu. Er jeg blevet et gladere menneske? Er resultatet blevet meget bedre af den grund? Nej, det er det ikke altid. Det kan også være, når det er, at vi har familiefødselsdage. Altså, jeg vil altid gerne lave alting hjemmelavet, have det perfekte kort, den perfekte lejlighed. Og det har jeg bare fundet ud af, ikke er det, der gør mig glad. Så jeg vil rigtig gerne lære fra sådan nogle som Gamal, som er rigtig gode til bare at sige, prøv at høre her, vi køber nogle teboller, eller du afleverer det, som du gør, og prøv at jeg er blevet så meget gladere, fordi at det behøver ikke at være så perfekt altid. Altså, man kan gøre det perfekt der, hvor man har tid til at gøre det, og der, hvor det ikke bliver for meget, men lad være med at have det som et fokus. Så det er noget, jeg virkelig gerne kunne tænke mig at lære, og det synes jeg er svært. Alt kræver energi. Vi skal bare huske at bruge energien og tilpasse den, så vi har overskud til alt, hvad vi foretager os, så vi ikke brænder det hele af på ting, der til sidst ikke giver mening. Og som ikke behøver at være perfekt, ikke? Lige præcis. Ja. Det lærer jeg af min lærermester her. Hvad med dig? Hvad vil du gerne lære? Jeg vil gerne lære sprog. Jeg er jo egentlig godt kan lide at tale mange sprog, og jeg vil rigtig gerne lære spansk. Og det er mere fordi, at jeg har en forkærlighed og nysgerrighed for den spanske kultur, også for latinamerikanske kulturer. Så det er noget, som jeg rigtig gerne vil lære. Du er allerede lidt i gang. Du har en app, du øver dig på, ved jeg, i Simu. Jeg har faktisk mere. Jeg er gået What? I gang med YouTube-kanal. Jeg har fundet en på YouTube. Nå. Nu har jeg jo en YouTube-stjerne her, så det er jo passende at finde en ny YouTube-stjerne, som lige passer til mig. Så når jeg kører på landevejen, så hører jeg et afsnit hver evig eneste gang. Nå. Og det gør, at jeg bliver bedre og bedre til spansk. Han overhaler mig. Sig lige noget spansk. Jeg skal lige koncentrere mig. Det behøver ikke være så perfekt. Nej, jeg skal lige huske en god sætning. Ah. Ja. Me llamo Gamal. Te quiero, Simone. Mucho. Not bad. Kort og langt med den her video, det er egentlig bare, at det skal handle om, at vi skal bare aldrig stoppe med at lære, og vi skal aldrig stoppe med at blive nysgerrige. For jeg har det sådan lidt, hvis man en eller anden dag stopper med at vil lære, så dør man indeni. Hvis I spørger mig, hvis jeg bare skulle sige, det lærte jeg på handelsskolen i 2010, og siden der har jeg ikke ønsket at opfriske min viden, så bliver jeg altså bare tabt bag en vogn, og så kan jeg altså ikke følge med i dagens samfund. Og jeg tror heller ikke, jeg udvikler mig som menneske. Så det er rigtig vigtigt at være nysgerrig og hele tiden have lyst til at lære. Det er egentlig bare det, den her video skulle handle. Jeg tror også bare, hvis man ikke udvikler sig og bliver ved med at lære noget nyt, og lære noget nyt om andre eller noget nyt om sig selv, så tror jeg bare, man får en tendens til at køre i nogle tanker, hvad enten det er negative tanker, eller man begynder at fokusere på nogle helt forkerte ting. Man kan kede sig måske også lidt. Man kan netop kede sig. Så stay curious og bliv ved med at have lyst til at lære. Det er i virkeligheden det, som den her video skal handle om i dag. Så er der en lille sød ting, som jeg bare lige vil nævne her til sidst, som faktisk er en af grundene til, at jeg rigtig godt kunne tænke mig at samarbejde med Lenovo. De har indgået sådan en charity-samarbejde med Børns Voksenvenner, som er sådan koncept, hvor Lenovo leverer gratis computer til de her grupper af udsatte børn, som har behov for noget ekstra lærdom og en voksen fortrolig i deres liv. Det synes jeg er mega godt formål. Noget, som jeg synes er mega sejt ved Lenovo, det er i forbindelse med deres nye lancering af deres yoga-computer, så er det simpelthen også lanceret sådan et nyt website eller et portal, som hedder relearnlife.dk, som sådan er for alle mennesker, du og jeg, hvor vi alle sammen kan gå ind og uploade en video eller se en video og lære fra andre mennesker. Det kan være, at du derude har et eller andet, du godt kunne tænke dig at dele. Det kan være en skill, en oplevelse, et eller andet, der har gjort dig stærkere. Jeg har blandt andet delt min erfaring omkring det her med at være selvstændig, hvordan jeg startede. Så hvis I vil tjekke min historie ud og vide lidt om det, så linker jeg til det her nedenfor. Men i virkeligheden, så tror jeg ikke, der findes en portal. Det tror jeg heller ikke. Jeg synes, det er et mega fedt koncept og et super sejt koncept. Altså også det her med, at jeg tror, vi simpelthen sidder med de samme udfordringer, men det, der forhindrer os i at komme derhen, er mange gange, vi ikke kender vejen dertil. Mm. Så jeg synes, det er super fedt, at man, hvis man er nysgerrig og gerne vil lære noget nyt, så har vi en mulighed her for at gå ind og finde et sted, hvor andre deler noget erfaring og gør netop, at vi kan komme i gang med det, vi rigtig gerne vil i gang med. Det er ret sjovt, det der med børn, der sidder og tænker på i går. Børn er altid så nysgerrige. Hvorfor gør du det? Hvordan gør du det? Hvornår skal vi det? Hvor sådan voksne, i hvert fald tit,
kan blive kedeligt, og man søger måske ikke på samme måde ny viden. Og hvor skal man egentlig søge hen? Så er det bare meget fedt at sådan have lavet en platform, hvor man sådan lidt kan øge sit netværk og stadig være nysgerrig efter at lære noget. Det kan også være, at man har været ude for en eller anden traumatisk oplevelse, hvor man tænker, jeg ved ikke, hvordan jeg nogensinde skal komme igennem den her krise. Det kan være kærestesorg, det kan være en skilsmisse, et biluheld, hvad ved jeg. Men så kan man måske høre fra andre mennesker eller selv komme med sin vinkel og fortælle sådan her klaret hjerte, og på den måde kan man inspirere andre mennesker. Så i virkeligheden så behøves man ikke at være blogger eller youtuber for at lave sådan en video. Det er for helt almindelige mennesker, os alle sammen. Og i den forbindelse så har jeg faktisk lavet en lille video derinde, som handler om dengang jeg var 19 år, ja, og jeg sprang ud som selvstændig. Og der synes jeg selv, at jeg kommer med nogle gode pointer og noget, I kan lære. Så hvis du kunne tænke dig at se den video, så linker jeg som sagt til den her nede i infoboksen. Så gå ind og tjek realandlife.dk og tjek Simones video med gode tips og råd. Eventuelt så gå ind og så lægge en video ind selv, og så selvfølgelig være nysgerrig og gå ind og lære en hel masse derinde. Et fedt site. Nu må den her video ikke blive for lang, og du skal videre på arbejde, ja, og ud at lære. Ud at lære noget nyt og høre min spanske podcast. Så vi bare sige tusind tak, fordi I så med på den her video, guys. Husk at have lyst til at lære altid. Og så må I bare have det vildt godt, til vi ses igen på kanalen meget snart. Ciao! Hej! Thank you.